alle sammen. Jeg er i San Francisco i USA, og i dag der skal jeg ud på The Golden Gate Bridge. Jeg skal cykle sammen med min mor og min onkel og min tante, og så skal vi senere ud i Silicon Valley. Og det her det er faktisk ikke den første dag, jeg er i USA. Jeg har allerede været her et stykke tid, så jeg har lige nogle klip her fra noget tidligere, fordi jeg var rundt på noget, der hedder Fisherman's Wharf i går, og vi fik noget at spise, og jeg var bare rundt og kig og chill. Og samtidig med, inde ved siden af, der er der tilfældigvis en nordmand og en amerikaner, som også har en stor YouTube-kanal, som lånte min Switch og skulle spille Super Mario Odyssey, så det var også ret fedt. Men jeg håber, I vil være med, fordi nu skal vi simpelthen i bil ned, og så skal vi så have en cykel, og så skal vi køre over Golden Gate. Og det bliver altså ret fedt, så jeg håber, I vil se med. $42 per day. Okay, you get 15% off. It's gonna be $27 only. Okay. For 24 hours. Nu skal vi ned og hente vores cykler, og så skal vi simpelthen over Golden Gate, og det bliver fedt. Jeg glæder mig i hvert fald. Det bliver sygt godt vejr. Det ser okay ud, hva'? Jeg kører lige den totalt sikre cykelstil her med kamera fremme. Er det ikke den her? Jo, det tror jeg, det er. Her står min onkel og min mor lige i gang med at finde ud af, om vi er på vej den rette vej. Det tror jeg dog, vi er, fordi der er en bro derovre. Så det er ret fedt. Det er dejligt vejr her i San Francisco. Og jeg havde ikke regnet med, at jeg skulle over og tage en cykeltur herover. Vi er på roadtrip nemlig. Golden Gate i baggrunden. Det er da okay. Okay syn. Jeg skal lige vise jer noget andet, for derude der ligger Alcatraz faktisk. Og for dem der ikke ved hvad det er, så det er sådan en gammel fængsel. Og de placerede det på den her lille ø derude. Fordi så kunne man ligesom ikke komme væk, når man først var fanget. Så det var sådan et høj sikkerhedsfængsel. Og der er lavet mange film om det. Jeg tror den hedder The Rock, en af de vildeste. Synes jeg nok den hedder. Ja, det må jeg lige rette på nede i kommentarfeltet. Vi skal også lige cykle op til broen. Det er altså op ad en bak. Nu skal I se her. Jeg ville ønske, at jeg havde en drone til at filme det her, men det har jeg altså ikke, så det bliver håndholdt det hele. Jeg har ikke lige footet med og fæver. Der skulle de selvfølgelig lige have hjulpet mig med nogle droneskud. Men se lige her. Ganske okay udsigt. Det har faktisk engang været verdens længste hængebro. Og hvad hedder det? Det er den jo selvfølgelig ikke mere. Jeg tror allerede, det var i 60'erne, at den stoppede med at være det. Shit, der er varmt. Og 26 grader heroppe. Eller herovre i San Francisco. Og vi har fået at vide, at der var sådan fugtigt og lidt koldt og sådan noget. Der er overhovedet ikke koldt. Der er mega varmt. Så vi får der varme, og vi får lidt kulør her i dag. Fedt. Jeg har også glemt at sige, at det vi skal, det er, at vi skal cykle over broen. Og så skal vi ned til den by derovre. Og så skal vi tage en færge, og så skal vi tilbage til San Francisco, som ligger herude. Og så tager vi derefter så tager vi vores bil, og så kører vi til Silicon Valley, hvor der ligger hvor Pixar og Google og alt muligt andet ligger. Så det skal vi jo se senere. Min mor havde lige en sjov fact, fordi der er simpelthen sådan nogle positioner her. Position 8. Og de er hele vejen ned igennem. Og det er simpelthen hvor folk kan ligge, og så kan de sidde og skyde nedover, hvis de nu bliver angrebet. Så der, de ligger hele vejen nedover. Det er meget sjovt lavet. Jeg ved ikke lige om det er bare sjov spas, om det er noget historisk, om de bliver brugt. Åh, helikopteren flyver under broen. What? Vildt nok. Moi? Du skal tage dækslet af, før det der virker. Kæft, du. Jeg stod og troede, hvad fanden er jeg nu? Rørte du et eller andet igen? Nu kan vi vist ikke komme tættere på, før vi skal over, hva'? Det er okay.
der larmer sygt meget, der er mega mange biler, og så der er sygt mange turister, der går og sådan ind og ud blandt folk, så det er svært at komme over sådan uden at skulle stoppe hele tiden, og folk sådan, de kigger ud over det hele tiden, men det er mega, mega fedt at være heroppe. Og vi kan se Alcatraz, vi kan se San Francisco, alt er lækkert. Woo! Der er sådan sygt langt ned her. San Francisco. Alcatraz. Det her, det er en alt for fed tur. Hvis I nogensinde kommer til San Francisco, så tag lige og lege en cykel og så gør det her. Det er alt for fedt. Det kan kun anbefales. Nu skal jeg passe på, at jeg kører galt der. Så er jeg på den anden side, og turen er ved at være slut. Og der har været mega meget medvind. Jeg håber, vi skal ned og finde noget at spise lige om lidt, fordi det her, det er også lidt hårdt. Ej, det er en fed tur. Jeg tror, den er 12-13 km lang i alt. Så ja, det er godt at have de gamle med. Så kan de få noget motion. jeg tror, de synes, det er alt for fedt. Det er mega nice. God tur. Det er sjovt. Det er ligesom Christian vil sige, eller Kulle vil sige. Lidt nøjere at køre her. Der er lidt langt ned her. Det er godt, der er et hegn. Vi skal lige tilbage til San Francisco, og det skal vi med båden. Og vi har en lille billet her. Og jeg har glemt mit kreditkort på en eller anden bar et eller andet sted. Eller det er ikke en bar, det er et spisested. Og nej, jeg var ikke fuld. Så det skal jeg tilbage hente, eller så kan jeg ikke betale noget på den her tur. Fantastisk. Okay, vi har faktisk ikke kunne se Alcatraz så tæt på, men vi sejler faktisk lige forbi nu, så det skal I lige se her. Det er alt for fedt. Hvis man lige kan gøre noget her. Okay, vi skal nok kunne se det her. Vi kommer virkelig tæt på. Så kan I se hele fængselsbygningen derovre og anlægget. Ja, han sejler også langsommere nu, kan man høre. Så der er åbenbart én, der har flygtet nogensinde, lyder det som om. Kan det blive mere amerikansk med det amerikanske flag og Alcatraz i baggrunden? Det her, det skal nok blive en god ferie. Okay, nu skal vi til at spise, og jeg har fundet mit kreditkort. Og dankort hedder det, ikke engang kredit. Jo, det er det vel også. Det er hele. Og vi skal til at spise, og det er lækkert. Hej alle sammen. Det er lige dagen efter min tur til Golden Gate Bridge. Det var sådan om aftenen, der tog vi til Silicon Valley, eller ja, Silicium Valley. Det lyder lidt åndssvagt på dansk. Men det er simpelthen der, hvor nogle af de allerstørste firmaer i verden ligger. Sådan noget som Apple og Google og Microsoft ligger der. Men det var egentlig meningen, at jeg skulle derud, fordi jeg skulle have fat i en iPhone til min kæreste, som gerne vil have en iPhone 8. Og vi nåede frem sådan lige et kvarter for sent, og der var blevet så mørkt, så jeg ikke rigtig havde lyst til at optage. Så det er simpelthen derfor, jeg ikke har fået optaget så meget derfra. Men faktisk, vi kom lige 30 minutter eller 15 minutter for sent. Og heldigvis så sagde ham der gutten i butikken, at vi kunne tage et andet sted hen. Så jeg har fået iPhone 8 til min kæreste, så det tror jeg, hun er glad for. Så det var en god dag. Jeg håber, I synes, det er fedt at følge med. Jeg vil lave mange flere videoer. I dag, der skal vi noget helt andet. Så nu skal vi videre i Californien her i den her dag. Så nu skal jeg til at lave en ny video. Vi ses, og tak fordi I så med. Som altid må I gerne efterlade et like og en kommentar og dele den her serie med jeres venner. Det er en nørd på tur-serien. Og ja, vi ses. Hej hej.